Hej, jeg er Claude fra Wilderness Skills. Jeg vil fortælle lidt om det her survival shelter fra Life Systems. Det er den her lille fyr. Når man ser på posen her, så fylder den cirka 21 cm i længden og omkring 12 cm i diameter. Vægten på det her shelter, det er 500 gram. Størrelsen på det her shelter fra Life Systems, det er 1,54 m gange 1,54 m gange 1,20 m i højden. Shelteret det er udstyret med et rundt vindue her. Så er der sådan to stykker refleks i hver ende, en stribe i hver ende. Og så er der sådan en udluftningskanal her. Selve den her udluftningskanal, det er faktisk posen, som er integreret inde i shelteret her, og det er ganske smart. Der er en lille snor her, så man kan trække den helt til, så det bliver helt tæt inde i shelteret. Nede i bunden af shelteret her, der er der sådan to sorte paneler her, som man kan sidde på, som er 100% vandtætte. Så de går ligesom ind under shelteret. Og så er der en snor her i shelteret, som man så kan trække til, således at shelteret det lukker sig omkring kroppen på en. Shelteret her det er bygget til 2 til 3 personer. Der kan sagtens sidde 2 personer herinde med store rygsække, og der kan sagtens sidde 3 personer herinde, hvis de har sådan en almindelig daypack på. Lad os se, hvordan det ser ud, når nu man kravler ind i det. Shelteret her det er typisk også en essentiel del af sikkerhedsudstyret til alle former af friluftsliv året rundt. Typisk så bliver det brugt meget blandt bjergguider og redningsfolk rundt omkring i Europa. Og der er også flere grupper og institutioner, der anvender det, også private. Og jeg gør det også selv. Jeg synes specielt, når nu man går ud enten i skoven eller op på en bjergside eller noget, eller i et åbent terræn. Når så vinden den begynder at blæse, og der måske kommer lidt regnvejr, jamen, så er det super godt lige at kunne kravle ind i det her shelter her. Specielt fordi, at man kan godt have en tendens til, at man måske lige siger, ah, det her det er jo ikke, det regner ikke særlig meget, og vinden er ikke særlig hård, så jeg kan godt gå de her 5-10 km ekstra for at komme ned et sted, hvor der er godt med læ. Men det er jo så her, hvor at hypotermien den begynder at snige sig ind på dig. Det kan også være, at du måske mangler lidt energi, men du bliver alligevel ved med at presse dig selv, fordi at, du mener, at det kan du sagtens klare. Shelteret her, det er så det, der kan redde dit liv, fordi at, når du sidder inde i det, så kan du rent faktisk både få varmen i løbet af forbløffende hurtigt, og du kan også lave varmt vand eller endda mad herinde under. Der skal man huske at bruge den her ventilationskanal åben for den, således at der også kommer ild ind. Så helt klart vil jeg anbefale, at man har sin shelter med sig her, når man er ude at gå. Fordi at når først man har prøvet at bruge det her én gang i et dårligt vejr, så kan man kun undre sig over, hvorfor man ikke har brugt det noget mere. Fordi det er virkelig genialt, det system her. Hvis jeg skal se på mine egne erfaringer med det her shelter her, jamen de negative ting, det er, at det er lidt stort, når man har det med. Det vejer ikke særlig meget. Det vejer som sagt kun de 500 gram. Men det fylder lidt. Igen, så skal man så se på, hvad får man ud af det. Og der mener jeg sagtens, at størrelsen den bliver langt overvejet af fordelene ved det. Altså, den kan redde dit liv, og den giver læ for regnvejr og for vind. En anden lidt negativ ting, det er, at der er kun et vindue i den. Jeg har godt haft, at der har været et vindue på begge sider, således at man kunne kigge ud både højre og venstre, eller hvordan man nu sidder inde i det. Fordelene ved det her telt, der er til gengæld rigtig mange. Det er orange, det er utrolig nemt at se i dagslys. Det har reflekser heroppe på toppen, så også om natten er det nemt at se.
Det er meget stort, og der er rigelig plads til to personer inde i det shelter her. Og der kan også sagtens sidde tre henne, næsten uanset hvor store rygsækkene de er. Typisk der plejer vi at sidde på vores rygsækker derinde, så man også isoleret fra jorden. En anden god ting, det er de her kanter i sort her, som så går ind under kroppen eller ind under rygsækken, som også er med til at fastholde shelteret selv i rigtig hård vind. Og så selvfølgelig det her, de her snore her, man så trækker sammen, således at shelteret det lukker sig omkring, der er lavet sådan et lille mikroklima. Så jeg kan sagtens anbefale et shelter af den her type her. Og der er ingen tvivl om, når først du har prøvet at sidde sådan en shelter her, ja, som sagt, så vil du undre dig over, at du ikke har prøvet det før og brugt det noget mere. En sidste af de positive ting, det er jo selvfølgelig, at selve posen her til at bære den i, den er integreret i shelteret, så den bliver i hvert fald heller aldrig nogensinde væk. Rigtig godt fundet på af Life Systems. Det var hvad jeg havde at sige om shelteret her. Tak fordi du kiggede på. Vi ses.